Jeg tror, hvis det ikke havde været for ham, så tror jeg aldrig, jeg havde endt på den hylde, eller aldrig vidst, den hylde eksisterede et eller andet sted. Det er altid mig i midten, og jeg er på hver sin side, og så var det bare lammer hele vejen. Det er vildt at være tilbage. Og så kan jeg bare huske, Så, far han blev lige bleg. ja. Og så blev der helt stille, og så kiggede han bare på mig. Og så sagde han, du har ikke lagt den endnu, vel? Meget tæt på Christiania? Ja, men der har vi jo aldrig været. Nej, Aldrig nogen. Før vi var inde og spise der, hvor vi skal ind og spise nu. nej, vi har aldrig været der. Punktum. Altså Charlie der, han vil jo spise jo kun Wagyu. Ja, ja. Det er også det eneste. Hver gang der bliver serveret kød også over i børnehaven, er det Wagyu? I dag skal jeg have 2 mennesker med i min bil, som skal vise mig deres yndlingsrestauranter. Og det er 2 mennesker. Nogle af jer kender rigtig godt. Jeg kender dem i hvert fald ekstremt godt. Men i dag er det tid til, at I kan lære dem lidt bedre at kende. Det er nemlig mine 2 brødre. Så lad os hoppe ind i en af vores butikker her nu, og så møde dem. Jo. Og Jake. Hvad så? Lillebror Thomas. Storbror Christian. Vi er glade for at se dig. Se jer måske. Se jer. Men i dag skal vi ud og spise på 2 steder. Det ene sted er et sted, der ligger os alle 3 rigtig, rigtig nært. Og det andet sted ligger nok mine 2 brødre en lille smule mere nært. Men vi har fucking travlt, fordi vi skal tilbage og åbne den her butik. Vi skal ud og have 2 frokoster nu, så lad os komme ud i bilen. Og du kommer en halv time for sent. Og jeg kommer en halv time for sent. Fucking nederen, ja. Men lad os komme afsted. Hvem får forsædet? Jeg har jo tilbudt den til lillemanden. Nå, Jeg var 100% sikker på, at lillebror ryger på bagsædet. Den ja, tager det troede jeg egentlig også. Den Så tager jeg. bagsædet. God plads herom. Du har ikke de længste ben, jo, Jake. Nej. Godt, mand. Så er der bare kamera lige i skærmen her. Det er småt at skulle sidde i midten. Minder mig om dengang, vi kørte på bilferie, det var små. Ja, Altid mig i midten, og jeg er på hver sin side, og så var det bare lammer hele vejen. Lige Det var en god præcis. bil. Gul bil. Ja, det er en Og sjældent godt. Bobble og Panda. Ja. Altså begyndte I med jeres egne regler, ikke? Nå, ja, men altså, i dag, der skal vi jo besøge 2 forskellige steder. Jeg synes, det kunne være en sjov video at have mine brødre med på den her. Nu har jeg jo haft Gustav Solinas og Lars Løkke og hvem jeg ellers har haft spændende mennesker. Så nu synes jeg, det er tid til også at involvere jer derude lidt i familien, fordi vi driver 3 forretninger sammen, så I er jo en del af hele showet online, og hvad man ellers skal sige. Men måske bare lige kort præsentation af hver. Tommy, Ja. du styrer Wagyu Pusher. Det gør jeg, og tak fordi vi må være med i video her efter 5 år eller sådan noget. Det er jeg rigtig glad for. Men ja, jeg styrer Wagyu Pusher. Jeg er 27 år gammel, yngst i flokken, så det er mig. Jeg vil sige, jeg er også fandme glad for, at vi endelig er kommet på listen over celebs, der må deltage. Se listen nu. C-listen er ved med at komme ned. Ja, jeg er Christian, jeg er storbror, 22 år. Styrer til daglig Jørsholm.dk, som vi startede her i juni måned. Så har vi jo drevet Wagyu Pusher sammen, Thomas og jeg, sådan primært med Jakob på sidelinjen, indtil starten sidste år, hvor vi for alvor gik, eller hvor jeg for alvor gik all in på Jørsholm-projektet. Hvad kan man sige? Wagyu Pusher startede sin tid nede på gamle feed. Puh, Det var en Det voldsom er oplevelse. sygt at tænke tilbage på. Ja. Det. Og så har vi ligget der, hvor vi kom fra. Nu har vi ligget 4 år. Ja, vi startede ude i din gamle garage Ja, det var ikke rart. i kælderen på Nørrebro, hvor der ikke var nogen vinduer, der ikke var noget isolering, og der var ikke dagslys, der var ingenting. Nej. Ej, det var en slå det omgang. var lidt deprimerende at sidde dernede. Ja, så er det lidt bedre nu. Så Wagyu Pusher butikken, den er altså at finde. Der sidder Thomas altså stort set alle gangene. I møder ham dernede. Victoriagade 6, Victoriagade 6, Vester Bronx. Vester Bronx. Og vi er på vej ned til det første sted, som faktisk måske er lidt det, der i hvert fald for mit vedkommende har defineret hele min sådan, grund til at gå ind i restaurationsbranchen. Vi skal jo ned og besøge Tante Maren, som er en lille restaurant med 30 pladser eller sådan noget, som ligger i Farum. Altså 30, så sidder man lige så tæt, som vi gør her. Ja, det vil jeg også sige. Så sidder man tæt, ikke? Men den drev vores bedsteforældre, vores mormor og morfar, til dels også med min mor og hendes 2 søstre, som sådan familieforetagende i hvad? Hvor mange år? Det ved jeg ikke. De havde jo 60 års jubilæum, men han gik desværre bort. Min morfar for 3 år siden nu, og vores mormor for 6-7 år siden. Ja. Men jeg tror, de havde det de startede det ikke, som jeg husker det, vel? Nej, de overtog det efter et år eller sådan noget. Ja. Det var kun lige åbnet, men så drev de det, jeg tror, de drev det i 25, i hvert fald 30 år 25-30 år, ikke?
Ja, der er vi jo også kommet som børn meget. Ja, jeg er blevet passet, når... altså, jeg kan huske bordet, jeg kan lige vise, når vi kommer derned, men der, hvor man altid sad og spiste is, når man blev, blev passet, når man var syg. Jeg kan stadig smage den vaniljeis med flødeskum. Ja, det er stort. Men det er sygt, når man kommer tilbage som voksen, hvor lille stedet det egentlig er. Ja, fordi man husker det som noget gigantisk, ikke? Ja, jeg husker det som en kæmpe restaurant. Altså, det var lige før, den var større end Fite og mit hoved. Der var i hvert fald 200-300 siddepladser. Ja, præcis. Og altså, og vores morfar, han har også... han har været en kæmpe del af fra, da jeg skrev mine første forretningsplaner til da jeg var 20 år, åbnede Feed i sin tid, hvor han ugenligt kom og leverede vin, eller bare kom uanmeldt og drak kaffe. Og, han kom ikke nødvendigvis med. Nej, og læste alle balancer igennem, og sørgede for, at der var fuldstændig styr på anmeldelser, og det ene og det andet. Så det er ham. Jeg tror, hvis det ikke havde været for ham, så tror jeg aldrig, jeg havde endt på den hylde, eller aldrig vidst, at den hylde eksisterede et eller andet sted. Men han har jo gjort meget mere end kun sådan den del, altså sådan den rene forretningsdel. Han var også den første, der sagde til mig, Christian, du bliver aldrig rig på at være lønmodtager. Fast ejendom. Nej, godt råd. Fast ejendom. Det er det, du skal ud i. Kan du give mig sådan en tan-filter på? Så længe det er bedre end din Lenovo-computer. Så tror jeg, det går. Jeg er blevet tvunget til at købe en ny, jo. Ja, men du kører Mac nu? Nej, jeg kører Lenovo. Du kommer til at køre Mac? Nej, fordi at... Nej, du bliver ikke på Lenovo. Du kommer simpelthen nødt til at... Altså, vi kommer til, og mig og Blom, vi har aftalt, vi laver sådan en intervention. Du kommer til at blive Mac-mand. Jamen, det er fordi... Du kan ikke være den eneste i organisationen, der bruger Lenovo. Han nægter hårdnakket. Der er ikke noget det kommer ikke til at ske. Jamen, Dave kører også Lenovo. Kører Dave også Lenovo? Så hvis vi bare lige skal recap fuldstændig, så er vi altså også 3 brødre. Jeg er den mellemste af dem. Thomas, han er CEO og driver til daglig Wagyu Pusher, som vi har sammen. Butik på Victoriagade, men primært webshop. Og lige om lidt, der er det 5 år siden, Thomas. Det er 5 år siden. Så der er... Flyver, hvornår er det 5 år? Er det 1. marts? Det er søndag den 1. marts. Søndag den 1. marts. Der starter vores fødselsdagstilbud, så det kan I jo lige skrive, det kan I lige skrive bag øret derude. Ja, det vil jeg sige. Altså, der laver vi nok de bedste tilbud, vi nogensinde har lavet. Ja. Det er 10,5 år siden, jeg åbnede Feed. Der var jeg 20. Der har du lige for hårdt armene. Der har du været. Passer meget godt. Der har jeg været... Der har du været 14. Ja. Nej, 18, ikke? 18, Nej, 16. 16. Matematikken er ikke så god. 94 det er sådan noget, der ligger i familien, matematikken. Godt. Der har du været 16 år og gået på gymnasiet. Da jeg åbner Feed for 10 år siden, der er du jurastuderende. Ja, så der har jeg læst jura på 2., 3. år eller sådan noget. Og jeg fattede ikke, hvad fanden du lavede. Nej. Det var først, og det var noget, der har været mest lykkelig over. Det var, at jeg kan huske, hvor mange gange I ikke har kommenteret på, at jeg har siddet til familiearrangement med helt blanke øjne og været i et helt andet zone og slet ikke kunne være deltagende og typisk ikke deltaget. Nu ligner vi alle 3 zombier til familiearrangement. Så sidder vi alle sammen og zoner, du tager. Fordi vi er helt fucked. Men ja, så 5,5 år inde i feed-tiden, og der begyndte jeg jo på YouTube, og der var corona, og der var alle mulige andre ting, og kommer på den her bright idea med at starte Wagyu Pusher op og tænker, hvordan fanden gør vi lige det? Og der ringer jeg til dig, der er du blevet færdig som advokat efter 8 års uddannelse. Jamen jeg tror, dig og Thomas taler om det første, ikke? Ja. Fordi at, så siger du siger i hvert fald til mig, at dig og Thomas I er blevet enige om, at vi skal begynde at sælge kød. Ja. Og så sagde jeg sådan, det kan vi sgu godt gøre. Og så gik det lidt i sig selv, troede jeg, men så fik jeg et opkald 2 dage efter, om jeg havde fået stiftet selskabet endnu. Jeg sagde, I mente det? Nå, jamen så gør vi det. Og så gik vi i gang der i, det har så været, jeg tror vi startede alle forberedelserne i sådan noget, det må have været i december 2020. Ja. Corona. Det var under corona. Hvor vi sad nede i kælderen sammen med Tommys studiekammerat. Ja, min studiekammerat Siveren. Skud til Siveren, der har siddet og lavet hjemmesiden og været SOS-mand. Ja, så gik vi i gang, og så var vi klar til at launche først i 3. Ja, så startede det hele jo med, at jeg gik jo på studie der, jeg læste økonomi og IT. Så jeg rendte rundt med coronaundervisning i øret, imens jeg stod og skar kød, og jeg anede jo ikke noget som helst om, hverken studiet for den sags skyld, men heller ikke kødet. Så det var jo nogle hektiske dage der, hvor Feed var lige blevet genåbnet, så jeg stod fuldstændig alene med det, og Christian, du var stadig advokat. Ja. Så det var jo meget kaotiske tider, og vi havde ikke rigtig noget lokale, og jeg var meget, meget ung i min, iværksættereventyr, så jeg vidste jo ikke, hvad der var op og ned. Altså, jeg var først ved at lære, hvad moms var. Det vidste jeg sgu nærmest ikke dengang. Altså, jeg vil sige, vi prissatte varerne, hvor vi tænkte, at den er 1 til 1. Der er ikke noget spild på kødet, og vi har glemt, at der var noget, der hed moms. Det er egentlig utroligt, at du kunne drevet en virksomhed 5 år, uden at fortælle os andre, at der var noget, der hed moms, der skulle indregnes. Ja, der fokuserer vi på toplinjen, ikke selv med på linjen nu. Men fair nok, men spol frem til, du bliver færdig som advokat om sommeren.
Vi starter det i december 2020, Wagyu Pusher. Og i marts går vi i drift, og så kigger vi på hinanden efter 2 uger, fordi du er i gang med restauranten. Ja, fordi der genåbner vi restauranten med et brag lige pludselig, og min YouTube havde stukket ret meget af i den periode i mellemtiden. Ja, at du var blevet C-celeb lige pludselig. Ja. Og så du skulle studere. Ja. Og jeg var på arbejde, og så kiggede vi bare på hinanden og sagde, okay, der er en, hvis vi skal gøre det her ordentligt, så er der nødt til, at der er en, der er fuldtid og har lige på den. Ja. Og der meldte jeg mig frivilligt og sagde, fuck det her. Ej, jeg synes også, jeg skulle skubbe dig lidt til at sige op som advokat. Nej, det synes jeg ikke, du skulle. Jeg synes, jeg kommer meget klart og siger... Du er meget hurtigt. Meget hurtigt til at sige, jeg gør det. Men jeg skulle skubbes til at fortælle til mor og far, det er rigtigt. Ja, jeg glemmer aldrig den middag, vi havde nede på Feed. Jeg sad seriøst bare, jeg havde glædet mig. Hvor du ringede, og så sagde du, prøv at jeg har taget beslutningen. Jeg stopper som advokat. Fuck det her, selvom jeg har brugt så mange år på det. Jeg vil være iværksætter nu, det er det, der tænder mig. Så sagde jeg, okay, det er jeg totalt med på, men kun på den betingelse, at du siger det til mor og far, mens jeg er der. Ja. Fordi vores forældre, de er begge to også advokater. Aldrig været fint for den. Vi startede op i bloggen i Fag Midtpunkt og flyttede stille og roligt huse, og de der har også drevet deres egen forretning, og det begyndte først sådan at blive rigtig godt for dem, tror jeg, da vi blev lidt ældre. Men de var begge to også advokater, det var lidt deres, eller advokater, det var det du ligesom... Jeg vidste jo ikke, hvad jeg ville, som der er så mange andre, der ikke ved, hvad de vil. Og så kom jeg hjem fra USA College. Hvad fanden skal man læse? Jeg havde søgt ind på jura, som politimand, som fysioterapeut og som... Har du søgt ind som politimand? Og på filmvidenskab. Okay, det var da også en rimelig... og så endte du med at skære kød. Og så endte jeg jo som slagter. Ja. Men den middag der, hvor vi sidder nede på Feed, jeg tror, det har været coronanedlukning, fordi jeg tror, vi sad dernede alene. Ja. Det var noget af det mest legendariske. Ja, men det var simpelthen så legendarisk. Og du trak den. Det er ligesom sådan en, der slår op med sin kæreste på Valentines og gør det til desserten, ikke? Det var simpelthen... Det var legendary. Jeg ville ønske, jeg havde det på video. Det kan faktisk være, jeg har det på video. Jeg skulle finde det rigtige øjeblik, og jeg kan bare huske, du sad og kiggede på mig sådan og nikkede. Nu er det nu. Det var så griner. Ja. Så fordi vi alle sammen vidste, hvad der skulle til at ske. Det var kun mor og far, der ikke vidste det. Og så til sidst sagde det, forresten, vi er i gang med Wagyu Pusher, og jeg synes virkelig, det er fedt. Så sagde de, det synes de virkelig, virkelig også. Det var fedt, vi gjorde det. Så sagde jeg, jamen så jeg skulle gå all in. Jeg har sagt op som advokat. Nu jeg har lagt all in på Wagyu Pusher. Og så kan jeg bare huske, far han blev lige bleg. Ja. Og så blev der helt stille, og så kiggede han bare på mig, og så sagde han, du har ikke lagt den endnu, vel? Så jo, det havde jeg sgu. Og så blev der mundhugget lidt omkring det, og han var i forarvelse. Men så gik der jo så en time, og han blev det fedeste var faktisk, i slutningen af middagen, så kom han sgu over til mig, og så sagde han, ved du hvad, den skulle lige lande, men fucking respekt. Respekt for, at du følger det, du gerne vil. Ja. Og ikke bare følger med det, som samfundet dikterer, eller det, som man burde i gåseøjne gøre. Så det betød meget. Og så også på det tidspunkt, der havde jeg jo... Altså, jeg startede Feed i 2015 med 20 pladser. Og så udvidede det så 2 år efter, da vi har fået en lille smule penge ind på kontoen, til nabolokalet, hvor der var en bedemand, der var gået nedenom. Hvor så hans lokale ligger væk mellem ned og brugte alle pengene på, hvis vi så nu har 40 pladser. Så kommer corona, så bruger vi alle pengene på at renovere, så det lige pludselig rent faktisk også så pænt ud dernede. Og så kommer Wagyu Pusher ind over det i 2020, og der har vi så i mellemtiden også fået bedemandens lige køleskab derude. Og der ender det så med, at vi får bygget garagen til det ligehus om til Wagyu Pusher Headquarters, og får brugt alle pengene på det. Og så går der jo ikke mere end et par måneder, og så bliver Feed jo simpelthen, har vi oversvømmelse nede på Feed. Og så får jeg tilbud om at rykke ind i Industriens Hus, hvor Feed ligger nu, og har ligget i 5,5 år nu. Men der har jeg brugt penge 3 gange på at renovere og udvide, og der har Wagyu Pusher brugt rup og stop på at indrette og altså, selv bygge, og det ene og det andet, bygge den der garage om til headquarters, uden vinduer. Altså det var en helt normal sådan garage, ligesom man har derhjemme. Og så var der bare lagt epoxygulv og sat en skillevæg op og en kontorstol, og så kørte bussen. Ja. Og så Steve Jobs, han startede også uden garage, har jeg hørt. Ja. Jamen det er jo det, vi skal hen. Ja. Men jeg kan huske, hvor meget vi brugte på det. Vi brugte 184.000 på at sætte det i stand, og der var ikke flere penge tilbage på kontoen. Efter vi havde bestilt vores første varelæs hjem og sat kontor i stand, så var der 0 kroner tilbage på kontoen. Så det der med sådan noget likviditet og sådan noget, det havde vi heller ikke rigtig hørt så meget om. Ej, jeg vil også sige, da jeg så kom 2 måneder efter, vi havde bygget det, sagde jeg, venner, jeg siger sgu lejemålet op og flytter. Ja. Så vi må lige finde på noget nyt til Wagyu Pusher. Ja, der var du altså ikke særlig høj kurs. Der fik jeg også solgt drømmen ind om, vi altid godt har kunne tænke os at have en butik, ikke? Jo. Så men skal vi også have en butik i stedet for? Nu er vi kørt ned Farum Hovedgade,
vores gamle hood, hvor vi alle sammen er vokset op. Jeg havde 9 år på Nørrebro og flyttede hjem til Farum igen med min kone og mine 2 unger. Og nu drejer vi altså til venstre ned af Tante Maren. Mine forældre, de havde kontor i bygningen lige ved siden af i mange år. Og så har vi altså Tante Maren herinde på højre side. Lad os hoppe ind på mormor og morfars gamle restaurant og få en ret, jeg elsker. Ja, tak. Så vil jeg også slå. Gode gamle Tante Maren, og det er jo her, der er blevet holdt alt, hvad der hedder familiefødselsdage, bryllupper, mormor og morfars fødselsdage. Deres guldbryllup også. Guldbryllup også, så det er sådan lidt nostalgisk, ikke? Jo. Hej. Hej. Halløjsa. Det er Bjørnefald. Og tak fordi... Ja, det gør vi. Det gør vi da. Stærkeste opstilling. Ja. Okay, nu bliver vi hele holdt op. Men vi synes simpelthen, det var oplagt lige at vise vores gamle, fantastiske sted og snakke lidt om vores mormor og morfar. Ja. Og hvor lang tid er det, I har været nu? Vi kører på 26. år nu. 26 år. Ja, vi har haft det sammen. Ja. Så I overtog det i 2000, eller hvad? I år 2000? Ja. Jeg kan huske, hver gang jeg blev passet som knægt, eller hvis jeg var syg, så blev jeg altid placeret lige her, og så sidde og spise is. Så nogle af mine første oplevelser om det der med restaurantservice og folk ind og ud af døren, og det var det, der fascinerede mig helt vildt, siden jeg var lille knægt, kan jeg huske. Ikke? Skal vi sige skål? Nå, Ja, skål. Den står og kigger på Skål. Og hyggelig arrangement her. Ja. Er det ikke dejligt at være... Jo, det er fandme sjovt at være det er vildt at være tilbage. Gør lidt oftere. Så er der med. Øj, det er en god lyd. Så er der service. Og så kommer den legendariske pariserbøf, altså. Det er jo primært smørbrød til frokost, klassisk med sild og tartar og roastbeef og hvad der ellers er. Og så om aftenen, der laver de altså den ledeste, specielt wienerschnitzel. Ja, den har jeg fået mange gange. Ja. Øj, Det er også en klassiker. jamen det er en klassiker. Tak. Det ser godt ud det her. Jeg sender lige et billede ind i familiechatten. Jo, tak. Det er også nogle ordentlige bøffer. Nå, fornøjelse. Men, ja, og vildt for jer, som ikke kommer så ofte at være tilbage, ikke? Ja. Du bor ikke så langt væk, jo. Nej, jeg bor 5 minutter fra nu, ikke? Og det er jo en lille by, Farum. Det skulle vist være den by i hele Danmark, den kommune, hvor der er flest, der flytter tilbage. Ja, det har jeg også hørt. Jeg har i hvert fald solgt den ind til fruen på den måde. Ja. Og fast I bliver nødt til alle sammen at komme tilbage. Kommer det fra Jakob? Jeg arbejder på sagen. Det er en god simpel pariserbøf, ikke? Det Jeg arbejder også på sagen. Må jeg bede om noget salt og peber? Ja, det er jo ikke kun det her. Altså, det handler bare især vores morfar var jo en rigtig grinder. Altså med bodega og det her, og så køber han nogle garager et sted, som han sælger til en dyr penge. Og Ja. køber han hus et eller andet sted, og så køber han nogle projektgrunden og sådan nogle ting. Så det er jo ikke kun det. Han har jo lavet alt muligt random. Prøv lige at se sådan en perfekt Den er pariserbøf her. lige til at sige det. Den er altså... Helt rød ind i, ikke? Er det din første måltid? Min morgenmad. Var lige en bajer og en pariserbøf. Kold bajer og pariserbøf, ikke? Så dagen i gang. Kongens morgenmad. Og så er det også sjovt, fordi Tante Maren her er jo også lidt et legendarisk sted, når man snakker med folk udefra. Fordi der er sindssygt meget, noget af det vores morfar gjorde meget, det var jo at kontakte folk i alle kommuner rundt om og lave aftaler med alle virksomheder, om de kunne komme og spise frokost og så videre. Og det har ligget her i plus 50 år, så det har bare den historie, at der er alle, der har besøgt Farum, ved nærmest, hvad Tante Maren er, ikke? Ja. Og det er også hernede fra meget af Brixtofte-dokumentaren på DR, hvis nogen af jer derude har set den. Den er blevet optaget lige her. Interviewet, hvor min morfar faktisk også er en stor del af den. Kom han egentlig? Han kom også meget her, som jeg husker det. Ja, Brix. Synes jeg i hvert fald, at vores mor har fortalt. Ja. Og faktisk en ting, som vores morfar altid sagde, kan jeg huske det? Jeg ved, hvad du vil sige. Ja, hver gang der er en, hvis der er nogen, der siger, om der er noget, der er ligegyldigt i livet. Så der er kun én ting, der er ligegyldigt i livet. Og det er, hvis man tager en hundelort i hånden, og man presser, så er det ligegyldigt, om den kommer ud her eller her. Det kan jeg så tydeligt huske. Ellers, udover det, er der intet, der er ligegyldigt. Ja, og han leverede den på samme måde hver gang. Det var ikke kun én gang, man hørte den. Og han synes også selv, det var sjovt hver gang. Det var den også. Hvor meget var vores mormor egentlig hernede og arbejdede dengang? Det var mest hende, der arbejdede her, ikke? Jo, det var det nok. Altså, det var sådan... det var lidt... Altså, hun startede jo hernede med at arbejde. Ja. Og, men hun har ikke arbejdet her i den tid, jeg har været her. Nej. De kom herned begge to og hjalp til, når der var travlt. Ja. Så kom de ned. Ja. Og de var her jo hver formiddag, sad vi jo og drak kaffe med dem her Ja. på jeres isbord. Ja. Den ene eller den anden, eller begge to. Så Ja. kom de og drak morgenkaffe med os, og så ringede de om aftenen. Hvordan er det gået Ja. med dagen? Og,
var her hver dag. Ja. En af dem og sige hej, men faktisk mest din morfar. Ja. Fordi jeg tror, det tog ret hårdt på mormor, da da de solgte til os. Ja. Så hun var mere hjemme. Altså han kom her mere. Det var mest ham, vi faktisk havde kontakt med. Ikke? Ja. Så, mens de havde det, og undskyld selvfølgelig, der var de her begge to og kom ned her. Og nogle gange gik de jo også i køkkenet. Og jeg Ja, hvis der var sygdom, så gik de i køkkenet, Ja, så men gik de de havde i ikke to. nogen vagter hernede. Nej. Altså ikke Nej, i den nej, tid, nej. vi har været her. Og da de så solgte, så var det mest jeres morfar, vi havde kontakt. Han hjalp med alt. Altså han startede med at tage os med i Inko. Ja. Så tog vi vognen, sedlen. Så går vi ned her, ned her, og så går vi ned her. Jamen, det var bare så Og han fint. lavede lister med alle leverandører og Ja. det hele til os. Alt var klar. Ja, han havde virkelig sådan preppet os godt på den måde. Han ønskede os virkelig det bedste. Ja. Jeg tror også, det betød noget for ham, at vi fortsatte jo fuldstændig i samme ånd. Fordi vi begge to arbejdede her før. Og er det ikke også samme menukort? Jo, stort set. ikke? Kan vi ikke lige køre bare lige, jeg ved ikke, hvem Brixtoft er. Jo, kameramanden her, han ved slet ikke, hvem Peter Brixtoft var, så det kan også godt være, at der er nogle af jer derude, der ikke ved det. Han var borgmester i Farum i en meget, meget, meget lang årrække, og en noget kontroversiel borgmester, i og med, at han snød en lille smule med, hvordan alt byggeriet blev lavet. Men han fik bygget Farum Arena, skulpturparken, tennisstadion, bygget Farum Boldklub op, hvor han sagde, da vi lå i Danmarksserien, en dag spiller vi Champions League. Og jeg sad med ham, han sad lige bag ved os på tribunen med vores morfar, hvor de vandt mesterskabet og kom direkte i Champions League i sin tid. Og han havde lavet noget fik om det i forhold til, hvordan alt blev finansieret. Han solgte en masse grund i Farum, og så lejede det. Så han fik en masse hurtige penge, og dem brugte han til alle de byggerier. Og så drak han desværre rigtig meget og mistede overblikket til sidst. Ja, og han er jo så også den eneste borgmester i Danmark, der har haft en forside i USA. Ja, jamen Danmark var jo... Something is rotten in Farum. Ja, Var overskrift. det er rigtigt, Det kan jeg ja. huske, den læste. Jamen, altså Farum Kommune blev dengang kåret til den 3. bedste kommune i hele verden. Af New York Times eller sådan noget, det var... Og så blev vi så slået sammen med Værløs til Furesø Kommune, og så skulle de ligesom hæfte for alt det lort, der var blevet lavet her. Ja. Jeg tror, det er derfor, de ikke så godt kan lide os. De har da også kommet og brugt vores ting. Ja, det er rigtigt. Så der er altid sådan lidt splittet jeg, meninger, og så har han jo lavet nogle bummer der med at drikke for dyre vin på kommuneregning og sådan noget. Det er heller ikke okay. Det kan ske. Og man kan sige meget Det var om, flot man kan projekt. sige meget om Brixtofte, men Farum havde ikke været, hvad det er nu. Nej. Hvis ikke det havde Farum. Nej. Altså ikke i nærheden. Vi har ikke haft en Superliga-hold. Nej, det har vi ikke. Havde vi ikke. Vi har ikke slået Brøndby 20 gange. Nej. Hvis det gjorde ham. Skal vi virkelig åbne den? Og vi har heller ikke betalt så meget skat. Så på godt og skål for... Ja, skål for Brixen. Skål for. Skål. Og vi skal jo så småt til at køre videre. Yes. Ud i bil igen. Ja. Det Og bliver videre en dejligt. tur. Så vi vil sige tusind tak for en vidunderlig frokost. I Ja. kan komme herned og besøge Tante Maren alle ugens dage. Både til frokost og aften. I skal huske at ringe og book. Ja. Skud ud. I to tusind tak, fordi at, vi lige tak. kunne komme lidt tilbage i historien. Så hyggeligt at se jer. Ja, Og virkelig god mad, ikke mindst. ja, Tak for i dag. helt vildt. Ja, Godt at se jer. ja. Vi ses. Tak for god mad. Jo, tak. Hej. Vi ses. Hej. Hej. Nå, så er det videre. Så er det videre. Var det ikke nostalgisk, det der? Det var det. Det var sindssygt fedt. Det er jo også en lidt halvsyret oplevelse, faktisk. Ja, ikke? Det er lidt emotionelt. Ja. Så er det. Ja. Så lærte I alle sammen lidt om Peter Brixtofte og vores lille familiehistorie, men det er bare virkelig... Ej, nu gør jeg det, den gjorde for vores. Vi kan sgu da ikke komme derind med... Du har ikke nok strøm på. Så kører det. Kører vi. Strøm, nej, det er næste problem. Har jeg ikke den der chip i den her? Få nu en dieselbil. Det er det sidste nye. Altså har du ikke Prøv nok lige her. strøm, til vi kommer tilbage til byen? Nej, jeg tænker på miljøet. Ikke Jake, også? din fucking kejle. Jo, selvfølgelig. Jeg har 55 km på tanken, så prøv lige at slappe af. Ikke? Ej, men det var sgu, det var nostalgi. Jeg er dernede og spise en gang imellem, og altså, vi havde alle tre et meget, meget, meget tæt forhold til vores bedsteforældre. Men specielt til vores morfar, fordi han også var den, der levede længst. Men hvor man brugte ham som sparringspartner til alting, og bare... Der gik ikke en dag, hvor jeg ikke ringede og snakkede med ham i de sidste mange år. Det er sådan lidt emotionelt, synes jeg, at være tilbage, ikke? Altså, jeg ville ønske, at han havde set, hvor vi er nu. Han sidder deroppe og ser med. Ja. Det er også derfor, jeg er så lykkelig over, at han nåede at se
set den store feed-restaurant. Ja. Han gik bort et år efter, eller sådan noget, vi flyttede derind. Men nu skal vi noget helt andet. Nu skal vi, skal vi lige vende med at løfte sløret for, hvor vi skal hen. Ja, det er et sted, hvor I har spist rigtig mange gange på vej hjem fra byen. Det er et sted, vi har spist mere efter midnat end før midnat. Altså, i dag er første gang, jeg kommer til at spise der sober. Ja. Og du har spist der hvor mange gange, tror du? Jeg vil sige alt mellem 30 og 50. 30 og 50. Den tror jeg godt, jeg kan slå. Så nu skal vi altså ind og finde noget. Ja, det kan jeg. Nu skal der have noget rigtig snask. Jeg har været med dernede et par gange. Lille afsløring, det ligger Bare tæt på staden. meget tæt på Christiania. Ja, Ja. men der har vi jo aldrig været. Nej, Aldrig nogen. Før vi var inde og spise der, hvor vi skal ind og spise nu. nej. Vi har aldrig været der. Punktum. Godt. God snak. Men det er vildt, det der. Det er meget, meget beundringsværdigt og meget privilegeret, det her med at kunne være 3 brødre, der er inde over de samme virksomheder. Og vi ringer jo sammen på kryds og tværs stort set hver evig eneste dag, og om det lige er noget nyt på Wagyu Pusher eller på som DK, eller hvad der sker på Feed eller et eller andet. Ikke? Så det er jo sindssygt privilegeret. Det er fedt at kunne tage folk med ind i det maskinrum, det egentlig er, ikke? Og så ser vi jo rent faktisk også meget mere til hinanden nu, end vi gjorde, da du havde feed, og jeg var advokat, og Thomas, Ja, 100%. og Thomas studerede. Ja, og vores koner, skulle jeg til at sige, nu er vi ikke alle sammen gift, men vores 3 bedre halvdel derhjemme, og altså selv vores børn, som er meget, meget små, spørger stadigvæk på daglig basis, ved godt, hvad feed er, og ved nærmest, hvad en konkave i en pande er, ikke? Altså, og hvad MBS-skåren på en bøf er, ikke? Altså Charlie derhjemme, han vil jo spiser jo kun Wagyu. Ja, det er også det eneste. Hver gang der bliver serveret kød også over i børnehaven, er det Wagyu? det bliver dyr opdragelse, det der. Ja, det gør det sgu. Ja, det er bare en kvalitetsbevidst lille mand. Nå, men vi er på vej ind mod Christianshavn. Det er vi. Nu revealede vi den, eller hvad? Nej, ikke i hvert fald et sted der. Okay. Men Men I kan jo lige forklare om, hvorfor det er så godt det her sted, hvis det overhovedet er det. Som sagt, så har jeg jo ikke rigtig været der sober, men jeg kan da bare sige, at det er en kæmpe smagsoplevelse, Ja. når man har fået noget at drikke. Så jeg kan sige, at jeg har jo været der sober mange gange. Nå. Okay, mange gange decideret. Ja, altså det er sådan, når jeg skal have det, vi nu skal ind og have, så er det der, jeg får det. Det har så også noget at gøre med, at lige der, hvor jeg bor, der er ikke så meget andet at vælge mellem. Altså, I bor jo boede i samme andelsforening. Ja. Du boede i mindre lejlighed, Christian boede i den større. Nu bor du i Christians gamle lejlighed. Det er meget indspist, der kan jeg godt høre. Ja, det er meget indspist. Vi bor der ikke sammen. Vi bor ikke i samme lejlighed. Nej. Jeg har det store værelse, bare roligt. Men nej, det er ikke det gastronomiske hjørne af København. Nej, men det er det ikke, men det er det så alligevel lidt. Altså, når vi er nede på det prisniveau, vi er på, der er, altså, nu siger jeg noget, der er måske 1000 af de steder her inde i byen. Og der er 10% af dem, der gør det rigtig godt. Og der synes jeg altså, det her er en af stederne. Ja, okay. Fordi der er virkelig også mange dårlige derude. Og jeg har spist mig igennem meget Københavns. Dårlig mad. Dårlig mad, Ja. snasket mad, som er det, vi skal ind og have nu. Og, Der er måske nogle stoner derude, der allerede ved, hvad det er. Ja, det vil jeg også sige. Det er stedet, hvis du i tidernes morgen godt kunne lide lige at tage forbi Pusher Street, så endte du typisk også der. Ja, lige få vækket appetitten derinde, og så ind og få den tilfredsstillet der. Ja. Så er vi landet på Christianshavn, og hvor er det, vi skal hen? Vi skal på Havnens Barbecue. Havnens Barbecue. Yeah. Ja, tak. Det bedste natmadsted i byen. Der har vi den altså. Today is going to eat good. Det er altså et godt motto, det Det er der. bare, som det skal være. Og det har sgu da fået lavet om. Hej. Så lad lidt. Hej. Hej så. Hej. Det er mine 2 brødres yndlingssted i hele byen, det her. Så vi vil gerne vise den gode mad. Så jeg skulle da frøde noget. Det er frøden. Kør altid en duo mix med chili. Ja. Okay, helt sammen. Skal vi ikke have 3 af dem så? Jo. 3 duo mix med chili. De åbner altså kl. 10 hver dag. Lukker kl. 5. Ja. Og Det er meget godt klaret, og de holder sig stadig i live, selvom man har lukket Christiania. Og ræk hånden op, hvis man har prøvet at lukke stedet. Ja, jeg må også sige, jeg har også siddet og suttet hernede, hvor man bare ikke kan noget som Du har helst. været med herinde før. Jeg har været med herinde, men det har været dig, der har trukket mig med. Efter en eller anden rap-koncert over på stedet. Ja, men i gamle dage, der tog vi altid på Divans, som var ved siden af, indtil vi fandt ud af Havnens Brygger. Havnens Barbecue. Ja, og Divan, han er heller ikke med. Nej, Place to be. han er sgu gået ned. Der er en rulle til hver. Jeg vil sige,
Det ser bare, det ser folk, de er fucking høje. Og altså, jeg spiser durumrulle i hvert fald 2 gange om ugen. Og det ser altså Det er bare kvalitet, det her. Det er det bare. der er chili i. Hvilket jeg jo mener er faktisk lidt af en fejl, at man skal altid selv kunne dosere sin chili. Ja, det er jeg faktisk også enig i. Kan bare putte mere i? Ja. Ja, det er så virkelig god, den rulle deroppe også. Ja. En skål. Skål. Sæt mig lidt den chili der. Siger du den hissig? Er det hissig? Er du en pussy? Ja, jeg er en pussy. Så må man godt sige det nu, Sugas. Pas på, ikke? Ja. Ej, det smager så godt. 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 God grønt med lidt persille også og sådan noget. Det er altså en god rulle der. Det er meget anbefalingsværdigt. Ja. Men jeg synes også bare, at jeg må komplimentere dem på, hvor fast de ruller den. Ja. Altså, den er rullet så fast. Altså, Der er heller ikke noget værre end en løs rulle. Nej, en løs rulle med dårligt brød og dårligt kød. altså, den holder bare formen. Ja. Ja, den er god. Og god chili også. Jeg var lige inde og tjekke min watch time inde på YouTube her forleden, og det er altså næsten 60% af alle jer derude, der ser med, som ikke subscriber på kanalen. Så hvis du ikke allerede gør det, så vil jeg sætte kæmpe stor pris på det. Så bliver der tryk på den der knap der, så kan du altså også få en lille pling, når vi skal på de her Kina-eventyr. Alle de her sjove ting, vi skal fremadrettet. Mange gode ting. Mange gode ting. Altså husk Pushers fødselsdag lige om lidt. Pushers Der sker altså ting. Søndag den 1. marts går vi i gang, så ind og kig med. Det bliver rigtig godt. Men prøv lige, on that note, skal vi ikke få slugt de her ruller i en lynets hast, fordi jeg har et møde på feed lige om lidt. I skal tilbage på Pusheren. Yes. Du skal op på kontoret. Og kameramanden skal også ind og spise. Ja. Tak fordi I også med. Tak for i dag. Vi ses.